Når der står rygsvømning og brystsvømning på programmet, er det vigtigt, at vi laver tørsvømning stort set hver eneste gang. Og tørsvømningen, den skal foregå sådan, at der sidder en lærer på den ene kant, og så sidder eleverne på en lang række ved siden af hinanden med benene nede i vandet, lumsen helt ude til kanten. Så starter man med at øve sig i at bøje og strække fødderne. Ideen er, at eleverne skal vide, hvad du mener, når du siger bøje fødder og strække. Så vi sidder sådan her. Bøje fødderne og strække. Og bøje og strække. Og bøje og strække. Og så videre. Så ser bensparket sådan her ud. Først så siger vi sommerfugl. Her har vi slappe fødder. Så bøjer vi fødderne. Bliver ved med at have bøjet fødder hele vejen ud til siden. Strækker fødderne og sammen. Sommerfugl. Bøjet fødder. Ud til siden. Strække sammen. Det skal gå langsomt. Det er læreren, der styrer, hvornår man skifter position. Og ideen er, at I skal have tid til at rette dem, og de skal have tid til at tænke sig om, så de laver bensparket rigtigt, og den enkelte bevægelse rigtigt. Sommerfugl med slappe fødder, bøjede fødder, hele vejen ud til siden med bøjede fødder. Der er mange, der har fint bøjede fødder her, mens de laver sommerfugl. Så når de kører ud til siden, så strækker de de fødderne, og så kommer man ikke fremad. Noget af det, der virkelig giver fremdrift, det er den bevægelse her fra bøjet til straks, der foregår helt herude. Derfor er det så vigtigt. Så sommerfugl, ud til siden med bøjede fødder, strække sammen. Og de skal ned i vandet. Det skal de først, når man har lavet den her øvelse 7 eller 10 gange i starten. Efterhånden så kan man skære det ned og bare tage 5. Når de så skal ned i vandet, skal det gå akkurat lige så langsomt. Så man ligger ned i vandet, helst med en plade i hver hånd, sådan her. Eller med en plade liggende sådan her. Så siger man sommerfugl, bøjede fødder, ud til siden med bøjede fødder, strække og sammen. Og de bliver helt sikkert vanvittige af, at det går så langsomt. De skal have at vide, at det ikke er meningen, de skal fremad. De skal bare lære ramsen og bevægelserne at kende. Når de har lært det rigtig godt at kende, så kommer det til at give på det sidste ende. Og give rigtig god fremdrift. Så sørg for at stå op på kanten og sige ramsen i det tempo, I vil have, I skal gøre. God fornøjelse.